Jeg står her ved Bolonstenen. Den står her, den ligger her. Og der er nogle historier om den sten. Jeg er på vej ned til Roskilde, og hernede, der ligger Risø, det er ikke så langt herfra. Og heroppe, der ligger Ågerup. Og den her sten, historien om den sten, det er, at enten en jættekvinde, eller en troldkvinde, eller en heks, og det er nok lidt det samme i den her sammenhæng, blev så irriteret over kirkeklokkerne oppe i Ågerup Kirke, at hun kastede stenen. Hun var over på den anden side, over på Hornsherred, eller også så var hun nede ved Boserup, som er længere hernede af. Det er ikke helt sikkert, fordi der er mange udgaver af den her historie. Men hun blev så vred over at blive vækket af kirkeklokkerne, at hun kastede den her sten mod kirken. Hun har åbenbart ikke været helt stærk nok, for den er ikke nået hele vejen til kirken. Og kirken står der endnu. Men det er en af de historier, som vi har rigtig mange af her i landet. Af en heks, eller en troldkvinde, eller en anden af de her ikke så kristne figurer i nordisk mytologi og folkevidenskab. De har blevet vrede på de kristnes forbandede navn, og så har de smidt med sten. Der ligger jo mange sten omkring, som er lidt store, og man har ikke rigtig kunne forklare med sådan almindelige forklaringsmodeller, hvordan sådan en sten den er havnet der. Så det der med at en stor heks har smidt sten, det har været en rigtig god historie. Der er flere sten i omegnen heroppe, som ligger, og som har nogle tilsvarende historier, og der er masser af sådan nogle historier også rundt omkring i landet. Og nu har nogle af jer jo opdaget, at jeg har gået og beskæftiget mig en lille smule med det der med, at kristendommen nok ikke har overtaget alt, så at sige. At de gamle nordiske mytologier har overlevet i en eller anden grad. Faktisk frem til midten af 1800-tallet, hvor Evald Tang Christensen han samler de mundtlige overleveringer og fortællinger. Og de her historier, de er sådan set også fortalt. Historien om Bolonstenen, den er fortalt helt oppe i mellemkrigstiden i det 20. århundrede. Sådan noget, det går tabt. Ja, og så bliver det skriftligt, så bliver det døde fortællinger. Det er ikke nogen fortællinger, som ens morfar kommer med. Men vi har da stadigvæk en lille smule levende historier. Og da jeg var dreng, så kunne jeg da godt være en lille smule bange for trolde og sådan noget i skoven, eller når jeg skulle sove, om de var ude i træerne, uden for vinduerne. Og historier om nisser, de er jo også på en eller anden måde levende i julekalender og andre steder. Så det er jo ikke helt dødt endnu. Men der er ikke så meget tilbage. Der er meget mere Pokémon og Sex and the City og hvad der ellers diverteres med på de elektroniske medier. Men det er nok en god idé at genopleve nogle af historierne.